Men hvis vi skal have en meget... Det er meget godt lavet, det her. Det er utroligt. Så, altså, så lidt en lille kropsfind her kan gøre, ikke? Og så en god aflæng på tværs til Totti. Lægger den videre. Får den selv tilbage. Og et skud fra mig. Ej, men altså, den mand, han scorer på alting. Endnu en gang det er Emeka på tavlen her for FC Nordsjælland. 1-0 mod Viborg. Og det er altså hans 4. mål på 2 kampe. Ja, det er jo ikke så dårligt. Der er bare mål i støvlerne, altså. Lidt tilfældigt, men meget godt, synes jeg, at de på et meget lille område forsøger Totti og Emeka at kombinere ind omkring Viborgs centrale forsvarsspiller. God lille situation, det her. Også lidt, falder også lidt tilbage på, hvad vi talte om i løbet af første. Yes, boys! Yes! Yes! Well done, boys! Come on,
another one. Another one. Oh.